Fotosyntese foregår i to etaper, en lysreaktion og en mørkereaktion. I lysreaktionen skal der bruges vand, hovedsageligt bestående af regn. Vandet bliver optaget i træets rødder og bliver ført op igennem træet igennem dets årer. Derudover skal man i lysreaktionen, som man kan høre på navnet, også bruge lys, som hovedsageligt er lys fra solen, altså solenergi. Fotosyntesen foregår i bladets grønkorn, så hvis vi lige får en bladcelle frem her, kan man se grønkornene i bladets celle. Hvis vi zoomer helt ind på grønkornene, kan vi se, hvordan grønkornene producerer luft ved hjælp af H2O, også kaldet vand, og solenergi. Her kan vi se formlen for, hvordan grønkornene producerer luft. Udover ild producerer grønkornene også kemisk energi, kaldt ATP. Dette kommer vi tilbage til senere. Nu til anden etape, også kaldet mørkereaktion. Det er måske lidt misledende at kalde det mørkereaktion, i det man kunne få den tro, at det kun foregår, når det er mørkt. Den bliver kaldt mørkereaktion, fordi den ikke direkte kræver lys for at virke. I mørkereaktionen optager træet CO2, som den ved hjælp af førnævnte ATP som energikilde, omdanner til glukose, som også er sukker. Så hvis vi skal opsummere, kan vi sige, at fotosyntese transformerer vand, kuldioxid og lys til sukker og ilt. Så derfor kan man også sige, ingen fotosyntese, ingen liv på jorden. He's got beef, that I'm a vegetarian and I ain't scared of him. She wants to